Du danske sommer er lunefuld. Godt man ikke bor i sommerhus heroppe lige i øjeblikket. Fandme godt man bare arbejder. Nå, vi skal ind og se om det bliver fint. Og det er jo fibergips. Vi er vilde med fibergips. Det går mening? Hvad? Vi er vilde med fibergips. Vi er helt hjertet med fibergips. Ja. Kommer der lige en lille toilet derinde, så de kan have færdig. Det er til kip over det hele. Det er noget af væk derinde. Og så er det til kip i tilbygning også. Hej Claus. Og det syder af god stemning heroppe med jer. Men der har været mus i gips der oppe i hjørnet der. Ja, der mangler lige. Så kommer der lige et skab. Her. Lige knap færdig. Sådan lidt ind i væggen. Forskudt.